kunne du godt tænke dig at prøve kræfter med karaten, eller har du et barn eller en ven, der kunne, så er Shinkoryu Karate i Helsingør måske noget for dig. Der er plads til alle hernede, både dem, der godt kunne tænke sig at komme i bedre form, eller dyrke deres smidighed, eller hvis man gerne vil noget mere i form af konkurrencer og stævner og stille op til dem. Ja, så der er plads til alle. Vi træner jo på Byskolen, hvor vi har været i over 40 år nu, og vi har den dejlige store sal her, men også drenge-pigesalene længere nede i skolegården. Vi har en fantastisk forældreopbakning, og vi sørger for, at vi skal have det sjovt, og det skal være et fællesskab, vi er i, og så skal vi have en hel masse træning. Ja. Så har du lyst til at prøve, så kom ned forbi til en prøvetime. Du kan også klikke på linket nederst i teksten. Der står lidt mere information, og så har vi også klippet en lille video sammen fra vores træning. Men allerbedst er nok, at du kommer ned til en prøvetime.